Ved du hvad, når vi til sommer skal ind til, ud til Alex på Valentino, ja, og have noget smørbrød, ikke? Ja. Så vil jeg hælde lidt brændvin på dig, du ved, ikke? Ja. Så kan jeg godt sige dig, når klokken er 10 om aftenen, ikke? Ja. Så danser der rundt derinde som sindssyg. Ja. Skal vi ved? Med lederhosen. Godt at se dig. Det er et fint solskin, du kommer med, Boris. Jeg har vores ven med her. Hvad er det for en, den der? Det er fordi, det blæser lidt. Nå, okay. Og vi skal jo på besøg i dyrehaven, er det ikke sådan? Jeg har jo lovet dig i lang tid en tur på Dyrehavsbakken. Så med frokost og alt, hvad du har lyst til. Nå, så, okay. Så ser jeg frem til. Så nu går vi derop, så vil jeg håbe, der er åbent dyret. Ja, ja, det er der, hvis det ikke ved. Boris, kan du se noget? Jeg har boet herude i mange år. Ikke? Altså, ikke på stationen. Men næsten lige derovre, i de små ejendomme, der ligger derovre. Hvad er det for nogle af dem? Ja, den ene er jo stationsbygningen. Ja. Og så er der den lige overfor. Ja, der har jeg boet i mange år, Boris. Nå. Boris, du ved jo selvfølgelig godt, hvem der tegnede Kampenborg station. Vink. Nej, nej. Arne Jacobsen. Nej, nej, han var ikke født dengang, Boris. Stationen blev indviet festligt i juli 1863, med en større festlighed, og tegnet af arkitekten Carl Wolff. Nå. Okay. Så er der blevet pyntet lidt på den senere af en anden arkitekt. Men, som der hedder Wenck. Er det rigtigt? Ja, Wenck. Ja. Det er ham, der har lavet nærmest alle stationsbygninger i Danmark, som der har det der grønne, lidt svejserhytteagtige, blandt andet Østerport station, okay, hvis du tænker på det. Ja, men så er det godt, vi lige bragte Carl Bloch eller Wolff i erindring, ikke? Ja. Du, nu skal du høre, da jeg boede herude, der foregik der lige præcis 0 her på stationen. Der var en lille kiosk derovre, men nu kan jeg se, kan du se bag ved mig, Boris? Der er kommet en kombineret café og cykelhandel. Smart. Og der er kommet et bord op her, så når man kommer til dyrehaven og skal ud og gå en tur, så kan man lige sidde her og få sig en kop kaffe. Ja. Ikke? Inden man skal videre. Men, inden vi skal videre? Ja, for vi skal jo, jeg tænker, vi skulle gå en tur i dyrehaven og så måske gå op på bakken og se, hvor langt de er nået. De åbner jo snart. Ikke? Den 1. april? Nej, jeg tror, det er den 6. april, Boris. 6. april? Ja. Med motorcykelkonvoj. Det er vildt, hvornår den startede, den der motor, den tradition. Nej. Det gjorde den helt tilbage i 1965. Nå. Var du født der, Boris? Nej, 4 år inden. Det var 4 år inden, ikke også? Ja. Jeg var født dengang. Jeg kørte selv med i det første optog. Nej, du gjorde dig. Nej, det gjorde jeg. Jeg var 9 år dengang, ikke? Ja. Så det var Nimbus og Harley Davidson. Ja, det var jo... Det var jo Bjørn Andersen, Lille Palles storebror, tror jeg, som tog initiativet til den der køretur. Ja, men det var nogle indledende bemærkninger om Klampenborg station. Så kan det være, at vi skal gå en tur. Jeg har haft så mange rygproblemer her på det sidste. Jamen, det er jeg ked af at høre, Boris. De sidste 4 dage har jeg pumpet rundt. Nu går det faktisk bedre, end det har gjort. Det er godt. Du ved, Boris, når man kommer op i årene, kommer der jo tit sådan nogle lidt skavanker, ikke? Ja. Sådan lidt med ryggen. Du har noget med knæen, ikke? Er det mit højre knæ, Boris. Ja. Det er, hvor der er til problemer på grund af. Det er din akilleshæl. Det er min fortid, der indhenter mig som fodboldspiller. Er det det? Ja. Er det over, vi går, eller er det... Ja, er det? Ja. Vi skal lige over. Og jeg ved bare ikke, om de er kommet endnu, for ellers vil jeg tilbyde og vi skal køre i en hestevogn. Nå, det kan man jo godt. Jeg tror ikke, de kommer nu. Så nu tager jeg chancen. Ja, det ser ud, dit venstre knæ. Det er min højre knæ. Dit højre knæ. Du, der skete jo en... Jeg tror, det er noget af det, jeg har prøvet i mit liv, der gjorde mest ondt, ikke? Ja. Det var over i Idrætshuset. Kender du det? Ja, på Østerbro. På Østerbro. Der havde vi et fodboldhold, der var journalist på Se og Hør, som spillede imod, hver tirsdag spillede imod, et hold fra Dansktoppen. Nå. Det var med Sir Henry. Og det var med Kjeld Haik, og det var med Ole Neser, og det var med Bjørn Tidemand, og Lille Palle. Nå. Jeg tror sgu også, Flemming Krøl var med nogle gange. Jeg kan ikke helt huske det, men der spillede vi jo altså for fuld drøn. Og så en dag, så faldt jeg jo, og så smadrede jeg min menisken, ikke? Okay. Nej, hvor gjorde det ondt. Og så, og efter det, så... Så er der altid med det. Og det var mange år siden. Det er jo 30 år siden. Altså. Ja, det er det.
For inden da havde jeg jo en meget lovende fodboldkarriere i KB, du ved, ikke? Ja, 30 år siden. Ja, der blev, der blev de landsholdsdrømme jo brat stanset. Det var det eneste. Ej, jeg var ikke kommet på landsholdet. Det var det eneste, der stoppede dig. Men da jeg boede herude i Klampenborg, der kom jeg jo selvfølgelig meget i Dyrehaven. Ja, ikke? Jo. Altså, når man har Dyrehavsbakken som nærmest i baghaven, så kørte man tit derover og spiste lidt aftensmad, du ved, ikke? Ja. Og lærte næsten eller mange af teltholderne at kende. Men bare det at flytte 10 km ind til Østerbro, gør du det aldrig gør jo, men jo, det gør jeg kun tro, jeg gør. Ja. Og det undrer mig egentlig meget, at der ikke er flere, der bruger Dyrehaven, ikke? Det er jo et kæmpestort område. Det er meget, meget smukt. Men som du kan se nu for eksempel, der er ikke et øje. Nej. Det er en ganske almindelig hverdag, vi går herude, Boris. Mm. Og der er ikke nogen. Og Bellevue lige bag os. Ja, ja, selvfølgelig er her nogen. Men du kan ikke få øje på nogen, vel? Men det er jo også det, der gør stedet så dejligt. Ja, men det altså, er jo... om søndagen, der er der jo mange spacerende lige her. Om søndagen er der mange spacerende lige her. Ja. Og det er især i sæsonen, fordi de skal dels op til Peter Lips hus, ikke? Ja. Og så skal de over Dyrehavsbakken. Så her er der en livlig trafik, også af de mange hestevogne, ikke? Ja. Og se her, der har du et af de meget charmerende skovløberhuse, som ligger ved alle de røde porte. Det er det, man kan være heldig at få, hvis man bliver skovarbejder, ikke? Ja, faktisk kan jeg huske, mens jeg boede herude, så læste jeg en annonce en dag, du, man kunne faktisk søge sådan et. Ja. Det var ikke sådan noget, der var åbenbart ikke nogen klausuler omkring, hvem og hvordan. Nå. Men jeg tror nok, der var 1 million, der søgte. Ja. Så jeg blev boende over på Dyrehavevej. Hvad er dit forhold til heste egentlig? Er du sådan en rytter? Nej, nej. Det der var to ting, jeg aldrig rigtig har dyrket. Hestesport og skiløb. Oh. Nej, det har jeg ikke. Er du tryg ved dem? Nej, jeg er bange for alle dyr, der er større end får. Ja. Du, som alle andre børn, hernede ved Peter Lips hus, og jeg tror stadigvæk, det er der, der var sådan nogle ponyer. Et sted, hvor man kunne lege en pony, og så sad man på den, og så gik der en dreng eller en pige foran og trak en. Ikke? Ja. Og det synes man jo var voldsomt morsomt. Senere, jeg havde en kusine, som var meget dygtig rytterske. Hun fik mig nejet op på en større hest. Og så gik det i bogstavelig forstand over stok og sten, og jeg faldt af. Og det var min karriere som rytter. Hvad med dig? Jeg har heller ikke noget forhold til det rigtigt. Jeg havde en kæreste i sin tid, der var glad for det. Ja. Og der prøvede jeg det. Ja. Men ellers, jeg synes, de er lidt skræmmende. Ja, synes ikke jeg også. Det der med at sidde helt deroppe og stole på. Ja. Og også det der med dyr. Igen, at hvis du faktisk føler, du er ved at falde af, så klemmer du jo. Ja. Og når du klemmer, så løber den stærkere. Ja, endnu hurtigere. Ja. Jeg kan huske, at faktisk når den er allerstærkere, når den løber galop, så er det faktisk nemmest at sidde på og sidde fast, ikke? Det har du da ikke prøvet. Jo. Det har du. Ja, det nåede jeg da også. Men altså, når den slår i trav, så hopper den sådan, du ved, og så, bum, så røg finder af, ikke? Ja. Ja. Du? Kan du ikke? Prøv at høre her. Ja. Nu ved vi jo ikke, hvornår folk ser det her, men det er jo den 5. marts. Det er den officielle dag, hvor foråret starter. Nå, jeg troede, det var 1. marts. Nej, jeg tror, det er den 5. marts, er det ikke? Er det det? I virkeligheden. Nå, okay, det siger vi så. Men du har fødselsdag lige om lidt, jo. Ja, jeg har fødselsdag lige om lidt, ja. Jeg glæder mig særligt til at få den gave, jeg skal have dig, Boris. Ikke? Af min bedste ven. Holder du stor fest? Jeg holder ikke nogen stor fest, men jeg får besøg af noget familie og sådan lidt, ikke? Ja. Tror jeg nok. Ja. Ja, nu får vi se. Holder du nogensinde store fester? Det har jeg gjort. Da jeg blev 30, 40, 50, 60 og 65. 65 også? Ja. Okay. Der væltede du byen? Nej, men der holdt jeg meget store fester. Da jeg fyldte 50, der holdt jeg en stor fest ude i Allegade 10, hvor vi har været mange gange. Ja, det gjorde jeg. Og hvor der er kommet ny ejer, sagde du ikke? Nej, det er der ikke. Desværre så er indehaveren, vores ven Kjeld, jo, han er jo desværre død ude i Allegade 10. Han er der ikke mere, men stedet bliver ført videre af hans familie, især hvis nok hans datter. Ja, nå, fordi det var ham, vi har interviewet. Ham har vi talt med mange gange. Det var en meget dygtig restauratør og en meget flink mand, som vi kommer til at savne. Ja. Nå, nu er vi i Dyrehaven. Og du, jeg kan huske, dengang jeg boede herude, der havde jeg også en hund. Åh ja. En irsk terrier, der hed Rasmus. Og den, med den ved min side, så cyklede jeg meget herude, ikke? Ja. Fantastisk sted at cykle. Og på mountainbike med lysegrønne gevanter? Nej, på en Rallyk fra 1954. En sort Rallyk, som blev stjålet fra mig. Oh. Et tab, jeg stadigvæk lider meget under. Ja. Og ved du hvad? Jeg går rundt med kvitteringen på den. Aha. For hvis jeg skulle finde den, så har jeg stelnummer og bevis på, at det er min cykel. Ikke? De gamle Rallyk, men de skal være så gamle med det rigtige gear og sådan noget.
Og så kom jeg kørende her med hunden, og så drejer vi normalt af til højre op ved Peter Lips og får køre ned til mit yndlingssted herude, Hvidtjørnesletten. Nå. Som jo senere på foråret blomstrer, og som er helt vildt smukt, ikke? Ja. Og det kan jeg anbefale, at man cykler derud, eller går derud, og så skal man tage et tæppe med, og en kande kaffe og en bog, og så kan man bruge en god eftermiddag eller formiddag der, ikke? Ja. I det hele taget vil jeg jo anbefale, at man bruger Dyrehaven meget mere. Der er masser af plads herude, og der... Du! Men hvorfor skal den bruges mere? Altså, jeg tænker, at den er... Jamen, der kommer ikke nogen. Der er så meget plads, at jeg synes, at københavnerne kunne bruge den lidt mere. Ja. Ikke? Der er masser af plads, og det er jo et fantastisk smukt område, man kan bruge. Men det er jo det, jeg har fortalt dig. Det, man skal etablere, det er en båd, der sejler hernede fra. Det er din store idé, som er rigtig god. Ind til... Nyhavn. Ja, Nyhavn og Refshaleøen og hvad der ellers er derinde. Og... Den kunne starte helt ude i, den kunne faktisk starte helt ude i Sydhavn, ikke? Jo. Og så kunne den sejle og have stoppesteder, ligesom og så vandbussen. Slutter den heroppe, ikke? Men det kunne man ikke bare lade vandbussen fortsætte helt ud til? Det kunne man godt. Ud eller til Bellevue? Eller have, du ved, det behøver ikke at være alle vandbusser, fordi det er jo mest København, de skal servicere. Ja. Men en gang i timen eller et eller andet, ikke? I sæsonen måske nok, ikke? Ja, at man kunne det. Det ville da være en majestætisk måde at... En til fantastisk turistattraktion, den kunne måske ligge til i Hellerup Havn, Skovs Hovedhavn undervejs. Ja. Ikke? Og måske en afstikker til Ven. Hvis, ja, glimrende idé. Ikke? Glimrende idé. Du har mange gode idéer, Boris. Ja, men de bliver ikke, den sådan nogen bliver ikke ført ud. Du er nogen mand, Boris. Mindre der er nogen derinde, som der synes, at det er interessant, ikke? Boris, ja, når jeg er Dyrehopbakkens båd. Og den, hvad kunne den båd kunne hedde Pjerret, ikke? Jo. Hvad? Boris, ja. Det her sted her, vi går nu, det er jo blevet i sin tid, blev det jo ligesom indhegnet og anlagt, eller måske ikke anlagt, men det var Frederik den 3. helt tilbage i 1600-1500-tallet, 1600-tallet, som anlagde, det hed faktisk Bøgeskoven. Nå. Og så blev det i stedet for lavet om til, blev det kaldt for Dyrehaven, ikke? Ja, og det var fordi, der skulle foregå jagt? Ja, eller? Frederik den 3. Og senere kom der en anden konge, Christian den 6., som byggede Eremitageslottet. Ja. Ikke? Men du må ikke spørge meget mere ind til det, fordi jeg er ikke historiker og ved det ikke, men jeg ved, at... Park at det er... Forsjagt. Ja, og det er jo stadigvæk åbent. Altså, det åbner her senere på foråret, og så kan man komme ud og se Eremitageslottet, ikke? Ja. Det er, hvis man har lyst til det. Allerede... Ja, ved du, om det bliver brugt til noget i dag, egentlig? Nej, det er ikke andet, man kan komme ind som et slags museum. Som et slags museum, ja. Og... Jeg tror faktisk, at inden slottet blev bygget, der havde man allerede anlagt Dyrehavsbakken. Ja, nå, så, den er meget gammel jo. Den er fra 1500. Ja, ja, det er det. Og den blev grundlagt omkring Kirsten Pils kilde. Ja. Ikke? Hvor folk strømmede ud, og man mente, at vandet var godt og sådan noget. Men jeg er sikker på, at du også kender mange af de der værtshusholdere og sådan noget. Jeg gjorde det engang. Fordi ja, det var, vi har jo interviewet Stefan Føns herude. Stefan Føns. Så derfor der har vi jo fået nogle historier som fra tiden, der gik. Hans far var blandt andet direktør for Cirkusrevyen. Ja. Nu er det Torben Petersen, han har været. Han har ejet den i overvis og har samtidig rigtig mange restauranter. Ikke? Torben Træsko. Nå, ja. Det har man hørt, det navn. Nej, Dyrehavsbakken er verdens ældste forlystelsespark, ikke? Er det det? Ja. Kommer du derude nogensinde? Nej. Gør du ikke? Nej, ikke rigtigt. Hvorfor ikke? Altså jo, som måske har jeg kommet der en gang om året, da børnene var yngre. Var yngre, ikke? Men ikke mere. Det er ikke jeg sådan, synes du... ikke rigtigt, det og det er det, jeg synes, det mangler. Jeg synes ikke rigtigt, det er et sted for voksne. Synes du ikke? Nej, ikke uden. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skulle gøre. Der er ikke sådan et... Du kan gå ud og spise dig en god frokost. For eksempel på Valentino, som er et af mine yndlingssteder. Men klart, der er for meget måske skrål og skrig og... Det hører jo med til forlystelsespark. Sæt du dig ud til... Det kan jeg men vil godt, du gå i Disneyland? Hvad? Vil du gå i Disneyland? Det har alene? Jeg jo været. Alene? Vil du ikke heller? Man er ikke alene, der var 4.000. Ja, men det er det. Jeg var derovre med en fotograf, Max. Vi var i Disneyland i Californien en gang. Men Dyrehavsbakken har noget andet. Ja. Jeg ved godt, hvad du mener. Altså nogle gange, hvis du farer rundt derude sådan en kold aprilaften en onsdag... Så er der sådan mere hujende børn, du ved, og sådan noget. Det, men altså, Dyrehavsbakken kan så også... Så bliver der, er der druk for unge om foråret, ikke? Jo. Nå, det er herude jo. Ja, så ligger de derude. Men Dyrehavsbakken, sådan en varm sommerdag,
Det kan da være meget charmerende, synes jeg. Jamen, det er et dejligt sted. Gå en lille tur der, du ved. Og så går man ind på den ene sted efter det andet og hilser lidt på, hvis der er nogen, man kender, og får en kold øl. Og så det håber jeg da nærmest, vi kan gøre i dag. Det, ja, vi har jo også inviteret dig på en større frokost. Hvis der er et sted, der er åbent, så er jeg meget gerne vært, Boris. Men lad mig høre, du rejser jo, man ser dig jo, så er du på Bornholm, så er du i Nordjylland, du er jo jeg en verdensmand. Jeg har spillet mellem landstenene. Ja. Ja. Hvordan var det? Hvordan er det uge forløbet? Den er gået rigtig godt, lidt travlt. Det er om mig meget, at jeg skulle køre så meget rundt netop, hvor benzinen er så dyr, Boris. Ja. Hvad med dig, når du skal til Sverige og købe gamle rav? 1579 er den på et tidspunkt. Ja, jeg må op i 16 noget. Nej. Ikke? Ja. Nå. Du ved du hvad, nu nærmer vi os jo... Nærmer vi os Peter Lips hus. Ja. Men er det sådan et sted, folk de går? Sådan, det er det. Der vil være mennesker derinde nu? Ja, om en måned, og så de næste måneder, så er der mennesker ind på Peter Lip. Det er du helt sikker på. Lørdag og søndag er rigtig mange, ikke? Ja. Og det er også der foran, at de der ponyer, man kan lege. Trække rundt med børn og sådan noget. Men der er ikke noget legebarn i dig, kan jeg høre. Du synes ikke, det er sjovt at gå rundt på bakken og prøve tingene? Ej, prøve tingene! Ikke sådan nogle ting. Hvad med det her? Men det kan jeg godt finde på, måske. Fiske. Måske lige at skyde, det kunne jeg synes var sjovere nu, end jeg gjorde engang. Karusellerne, Boris. Så var det noget kan jeg slet ikke. Nej. Er det rigtigt? Jeg får ikke noget ud af det. Der var engang en pige, det er mange, det var yngre. Jeg var meget glad for hende. Hun ville absolut i noget, der hed vikingskibet. Ja. Et kæmpe stort vikingskib. Ja, det har jeg brugt. Som du. Ja. Det gik sådan her, ikke? Ja. Og så fordi jeg var meget glad for hende, så siger jeg, ja, god idé, mand. Jeg kan godt sige det, du. Nej, hvor bliver jeg svimmel, mand. Du kastede ikke op. Nej, dog ikke. Men det var sgu tæt på. Nej. Altså, det der vikingskib, mand. Nej. Hvad så med stærkmandsmaskinen? Og hvor man slår. Ja. Har du prøvet den, Boris? Ja, det tror jeg. Altså med en hammer, eller den, hvor man skal slå på en boksehandske? Begge dele. Ja. Ved du hvad? Til sommer, så inviterer jeg dig på en frokost. Ja. På Valentino. Valentino? Ja, der skal vi ind. Nå. Der elsker jeg. Det er mit sted på bakken. Og ved du så, vi skal, så skal vi hen til stærkmandsmaskinen. Og så skal der afgøres. Afgøres en gang for alle. Ikke? Jo. Men Så er det ølgod. Og så skal vi slutte ved ind i ølgod med nogle ordentlige fadbamser, Boris. Det synes jeg, det er rigtig hyggeligt. Og jeg kender din svaghed. Når du har fået det brændevin, så bliver du glad. Ja. Ikke? Så skal jeg holde op og stå på bordene og synge med lidt folk og sådan lidt, ikke også? Jo, men har du nogensinde set mig fuld? Ej. Nej, vel? Aldrig. Jeg har set dig, skal vi sige, opstemt. Ja, sådan lidt. Efter et glas øl, ikke? Jo. Nu skal vi ikke snakke så meget om sådan en koldt glas øl, fordi jeg er bange for, det lyst. Vi kan ikke få det i dag. Åh, oh, hvad er det, jeg ser? Rutsjebanen. Ja. Er det den eller den i Tivoli, der er den ældste? Ja, det må være den der. Jamen, den er jo ikke fra 1500. Ej, dog ikke. Dengang, men, der var men det jo, hvad var det, der foregik der i 1500-tallet? Fordi ja, det var sådan nogle omrejsende. Folk kom jo ud til Kirsten Pils kilde, ja. Fordi der var sådan noget, altså det var sådan en overtrum. En hellekilde, ikke? Ja. Det man har hørt mange af i Danmark. Og så har der sikkert været spåkoner og alt muligt. Så dukkede de op, gøjlerne, ikke? Gøjler, ja. Og så kom der små boder, ja, med limonade og ting og sager, ikke? Jo. Og det er ikke sådan, når familien skulle i skoven, du. Det vil jeg jo sige, at det er jo en rigtig københavner tradition. Det er faktisk festligt. Det er pinsesøndag, ikke? Pinsesøndag? Ja. Ja. Det er den dag på året, hvor der er flest mennesker i dyrehaven. Nå. Der er til gengæld så mange, at der skal man gå lidt, før man kan få en plads. Så kommer folk med tæpper, ligesom i gamle dage, og med madkurve, ikke? Jeg synes faktisk, nu du siger det, at pinsen er undervurderet. Nå. Altså, jeg kan godt lide pinsen. Ja vel. Men jeg synes ikke, der sker noget. Jeg synes, at der mangler nogle traditioner. Nu kan jeg huske, vi var der på netop også på Allegade, i nogle af de der haver, hvor pinsesolen skulle danse og rumstere stang og alt det der du snakkede om. Der er to store traditioner i København, pinse. Ja. Den ene, det er, at man skal ud og spise. Man tager for eksempel herud, ikke? Ja. Med madkorn. Den anden, det er jo de små haver på Frederiksberg. Ja. Fanden, der kommer en bil. Det er meget sjældent, vi ser men det. Men det er jo fordi, som du siger, folk er ved at åbne. Ikke? Folk er ved at åbne forretningerne herude. De har meget travlt nu, fordi nu er der bliver malet, der bliver sat i stand, ja, der bliver hentet forsyninger. Bakken skal åbne om 3 uger, ikke? Ja. Så... Er du herude til sådan noget åbning? Altså, nej, det plejer jeg ikke at være, fordi jeg gider ikke være... Altså, jeg er ikke så vild med at komme til sådan nogle ting, hvor der er mange mennesker. For mange, vel? Nej. Du ved, det orker jeg ikke. Jeg vil meget hellere komme 2 uger efter. Du er sådan efter. Lidt generet type, ikke? Jeg er meget generet. Ja. Nej, det er ikke derfor. Det er bare fordi, at så skal der stå i kø alle vegne. Ja. Og her har vi så Danmarks måske nok... Kendteste revy. To af kræfterne, de stopper jo nu.
Uffe Pilgaard, han er vist ikke mere i år, men jeg tror, han er stoppet, ikke? Ja. Er det ikke rigtigt? Og Lisbeth Dahl, eller hvad? Jeg tror, det er hendes sidste sæson. Hun er finalsæson. Jeg tror, det er hendes sidste sæson, ikke? I år. Her har vi holdet. Ja. Ja. Men det kan man jo selv læse mere om, hvis man går ind på Sivs og Møns hjemmeside, ikke? Jo. Niels Olsen. Har du gået du til sådan noget? Henrik Lykkegaard. Sådan noget, ja, aldrig til. Nej, altså jeg har jo været... Altså, da jeg var sådan, du har jo skrevet revyer, simpelthen. Ja, nej, ja, jeg har startet en. Græsted. Jeg startede Græsted-revyen, ja. Ja. Og lavede sammen med, hvem var det nu, du gjorde det sammen med ham? Fede fra Matador? Ja, Benny Hansen. Ja. For Matador, han var revyens første instruktør. Ja. Og vi lavede det deroppe. Og det var en restauratør, der hed Mogens Dahlstrøm. Anmelderne kunne ikke lide det, men folk elskede det, var det ikke sådan? Jo, Mogens Dahlstrøm hed restauratøren. Både ham og Benny er jo væk, men... Ja, det fandt vi på at lave, og det blev en enorm publikumssucces, men anmelderne, jeg tror, der var en, der skrev, at hvis den skulle anmeldes, så skulle det være til politiet. Nå, okay. Du ved, det, men den fik sådan en stor, men altså, det handlede jo også om, at vejret var død dårligt i år. Det regnede ikke helt vildt, så folk sad i sommerhuset rundt omkring og kedede sig, Så det var jo oplagt at tage ned og se en revy. Jeg ved ikke, hvordan det var i 60'erne og 70'erne, om her. Det var det samme med børneskrål og... Her, ja, fuldstændig det samme. Og soft eyes og, jo. Og sådan noget. Men dengang, der følte man ligesom, at der var sådan et hvad kan man sige, nærmest en aftenpublikum med folk, der gik på værtshuse og... Ja. Og sådan noget, som jeg ikke rigtig ved, om eksisterer mere. Altså nu. Jo, det gør det vel. Altså, jeg tror ikke, der er sådan skiftet ud i den sociologiske fordeling af publikum. Vi tror ikke kun, det er 100% styret børnefamilier nu, hvor dengang der var der nej, også jeg tror, nogle jeg pensionister, der gik nej, ud. Der kommer mange pensionister ud på os. Der er ikke nogen steder, de der kan spille billard her? Nej, ikke billard. Nej, for eksempel. Men altså, de kan jo altså, der kommer rigtig mange voksne mennesker. Det er sjovt. Det er ligesom, det var det, vi snakkede om tidligere, sådan Tjernobyl, du ved, sådan... Alt er forladt. Ja, det er det. Jo, det er faktisk en meget hyggelig ting at gå herud nu og se. Det er sjovt. Lige inden det åbner, ikke? Så har du det hele for dig selv. Til gengæld kan du hverken få en øl eller noget andet. Men vi snakkede om Palle alene i verden her for et stykke tid siden, kan du huske det? Ja, den fine børnebog. Ja. Men det er faktisk meget skægt at gå her sådan lige inden det... Altså, jeg kan stadigvæk godt lide at komme herud. Og vi er nogle stykker, du ved, som mødes herude af og til om sommeren, ikke? Ja. På forskellige steder, så spiser vi frokost. Der kommer jo mange, som du sagde, pensionistsegmentet, de kommer meget til frokost jo. Gør de det? Masser. Nå. Der er også mange, der kommer ud og spiser mig. Du skal regne med, at det var Torben Petersen, der lavede Korsbæk. Hele bydelen dernede, ja. Korsbæk. Med hvad hedder den der? Matador. Ja, der kommer de jo og spiser meget, ikke? Ja. Der kommer også mange busselskaber. Altså, det vil sige, det er en restaurant. Ja, hvad hedder den der? Postgården. Postgården. Og også den anden. Ja. Jernbane, eller hvad det hedder. Okay. Det er jo, med bold. Ja, det er jo, der går skuespillere rundt, der ligner de medvirkende, eller forsøger lige okay, med medvirkende. Okay, ja. Og nu kommer vi så hen til noget, som jeg har meget svært ved at gå udenom. Jeg har meget svært ved at gå forbi. Det er de der kanguruer. Nej. Er det ikke? Nej, nu skal du høre, hvad det er. Det er Oscars bøfbar. Åh ja, den har nu har jeg. Det er den første bøfsandwich i Danmark, er det ikke sådan? Jo, jeg har simpelthen så svært ved at gå forbi Oscar Petersen. Ja. Altså, jeg har så svært ved at gå forbi den. Så skulle det være, fordi han gemte sig derinde? Du, rigtig mange gange. Når jeg skulle på, jeg har været herude i mange, også fordi jeg som journalist skulle interviewe nogen, ikke, og møde nogen. Der har også været mange middage og frokoster. Og hver gang har jeg ærget mig lidt over, at man ikke skulle spise der, ikke? Ja. Men fordi, jeg har set dem faktisk, fordi at du har talt så meget om dem. Ja, ja. Det er jo sådan nogle af de gamle, der ligger i sådan noget væske. Ja, de smager altså godt. Og jeg ved godt, de har også nogle gange fået det kritik af nogen, du ved, fordi... Ja, fordi men de ikke er så lækre. Jo, det er de. Ja. Jeg har altid spist med stor velbehag. Men prøv at se, det startede allerede i 1949. Jamen, det er fantastisk, synes jeg. Og det var sådan, jeg tror, det er Oscar Petersen, som smagte sådan en over i New York, ikke? Og så tænkte han, det skal vi også have i Danmark. Så det men det er sjovt, fordi vi talte om det på vej herop. I gamle dage, hvis du var heldig at få en bøf sandwich, så spiste du den. Hvis du kunne være heldig at få en pølse, så spiste du den. Ja. I dag, der går det jo igennem børns hoveder. Ej. Kan jeg tillade mig det? Må jeg det? Jeg skal huske at spise salat. Husk at drikke appelsin. Nå, men jeg ser bare, man er... Prøv at se her, han har ovenkøbet branchet ud, så han kan, så han kan køre rundt og Oscars bøf sandwich. Og åbne en mobile. Det er jo en, jeg er nødt til at sige, det er en tradition for mange. Ja. Ikke? Altså... Men forstår du, hvad jeg mener om det der med frygten for hvad man spiser? Ja. Det er sådan noget, der opstod i 80'erne og 90'erne, du ved, at man lige pludselig med kostpyramider, og at der, før der spiste du jo bare, hvad der blev serveret, og så kunne du ikke lide lever måske, men
Men ellers spiser du hvad som helst. Jeg ved nu ikke, for, altså, hvis uden du slipper, at tænke på, om det var sundt eller usundt. Ja, rigtigt, men hvis du slipper børn løs her, du giver dem et par hundrede kroner hver, så tror jeg altså ikke, de tænker en skid på salat eller noget som helst. Så, så spiser de pizza og sådan nogle ting. Det ja, det gør de da. Ja, det gør de. Du, skal vi gå og se, om Alex er hjemme på Valentino? Ja. Er det en, du kender også? Ja, altså, jeg har været over en del gange som gæst. Jeg kan godt lide at komme der. Det er godt, det er godt give din danske smørbrød. Ikke noget. Det der, det er også lækkert. Altså, Skålig. Det ser godt ud, ikke? Altså, Valentino, det eneste salat, du får der, det er det salatblad, der ligger under din rødspilfilet. Hva? Og så en... Jamen, kan du ikke følge, hvad jeg siger, det der med, at man før i tiden, der spekulerede du ikke så meget over, om ting var sunde eller usunde. Det, altså, nok ikke nok i virkeligheden. Nej. Det er jo godt, at man har en vis tanke omkring det. Jeg tænker stadig ikke så meget over det. Du tænker ikke så meget over det. Jeg tænker mere over, hvad der smager godt. Jamen, tænk alligevel, hvor meget det fylder i alt. Jo, jo. For nogle fylder det så meget, at de får ødelagt deres tilværelse. Ja. Kan du huske, vi sad her og fik øl med Stefan Føns? Nej. Ikke der, men her måske inden. Ja, Valentino. Men... Der er desværre en, der sidder i tomgang. Jeg hader biler, der kører i tomgang. Du hader biler, der sidder i tomgang? Ja. Det kan jeg simpelthen ikke. Der er ikke åbent endnu. Vi springer for dem. Ja. Her har du min yndlingsrestaurant. Der var vi heldige, Boris. Alex er her. Selveste, det vil jeg godt sige, Mr. Dyrsbank, det kan man godt sige. Jo, tak. Det kan vi jo nok godt sige. Må jeg godt spørge, hvor mange år er det, du har været her? Og efter 52 år. Ja. Ja. Så jeg var jo ikke gammel, da jeg startede jo. Nej. Hvor startede du henne, Alex? Her. På Valentino? I 1969, der købte jeg den om vinteren. Ja. Så i 70 var den første sæson, jeg var her. Værsgo. Og hvad hed den der? Valentino også. Valentino. Den har forretning her hed Valentino siden 1917. I 1917, der var en, jeg havde kendt rigtig godt, den blev døbt Valentino. Og så er der mange, der har spurgt mig, hvorfor kaldte man den Valentino? Jo, på det tidspunkt var der en stor stumfilm. Stjerne, der hed Rudolf Valentino, og han red rundt på en hvid hest, og alle kvinder var bedåret af ham. Ja, ja. Det var helt vildt. Men nu er der altså kommet nye ejer, og der er ikke kvinderne er ikke så vilde med mig. Du er ikke en hvid hest? Jeg er ikke en hest, nej. Det er nu ikke rigtigt, Alex. Jeg har set, hvordan de flokkes om der mange gange. Også. Men det er måske også på grund af den gode mad, hvis vi skal være helt ærlige, som du har herude. Det må ikke? Det være, Altså, Valentino er jo kendt for godt dansk smørbrød. Er det ikke rigtigt? Jo, det er det, vi kører på. Jo, jo, det er det. Da vi startede her i 70'erne, første sæson, der kunne man godt købe noget smørbrød og en papkasse, og så gik man op i skoven og sad og hyggede sig deroppe, og så gik man tilbage igen og prøvede karuseller og hvad det hed alt sammen. Du har jo også et aftenkort, som det hedder, ikke? Jo, det er korrekt. Og det er vist også mest gode danske retter, ikke? Jo, det er, vi har, det er dansk mad, vi har for det meste. Selvfølgelig har vi også noget alt muligt andet, men i det store hele, så er det jo dansk mad. Men ved du hvad, 52 år på Dyrsbanken, jeg tænker, jeg blev så glad, da jeg så, du var her. Altså, men jeg tænker, hvordan, jeg tror endda, at du glæder dig til om 3 uger, når det åbner igen, ikke? Jo, det kan jeg godt fortælle dig. Du bliver ikke træt af Dyrsbanken? Nej, aldrig nogensinde. Nej, hvad er det med Dyrsbanken, du er så glad for? Jamen, ved du hvad, for det første selve Dyrhavsbanken, og så de mennesker, der er herude, det er specielle mennesker. Og hvis vi kommer ind i den jargon, hvor vi har det rart og sjovt, så kan du ikke undvære det. Ja, for du har mange venner herude, ikke? Åh, jo. Det sker jeg har både venner og uvenner. Det sker også, ja. Flest venner. Det sker også, du går en lille tur rundt og måske lige hilser lidt på, ikke? Og det er vi nødsaget til. Ja. Vi er nødsaget til at gå rundt og lige besøge vennerne og sige, hej, hvordan går det i dag? Og i går var det var en dårlig dag, ikke? Jo, det var ikke så godt. Men det er jo det, der holder os i gang herude. Det er jo, at vi hygger os og har det rigtig sjovt. Hvor mange mennesker kan der være her, når der
gang i den her? I forretningen her. Vi har 100 i enden og 100 i haven. Ja, sådan der. Det er nogle stykker. Jeg tænker på, at der har været rigtig mange spændende mennesker igennem de 52 år og spise mad her. Ikke? Kan jeg fortælle dig. Du har hils på mange, Alex. Ja. Jeg spørger mig selv, kan vide, om ikke også professor Tribini, han har siddet her til bords? Ja. Altså, det første år, jeg var herude, der Tribini var herude på det tidspunkt stadigvæk. Og ham husker jeg lige så tydeligt. Vi var til noget generalforsamling, der blev holdt over på Peter Lip. Og så skulle vi derover. Jeg kendte ikke så mange. Jeg kendte ham lige overfor. Men ellers så kendte jeg ikke nogen. Men det kom jeg til derover. De der gamle teltholder på det tidspunkt, Oscar Pedersen, Hugo Stefansen og Tribini og hvad de hed alle sammen der, de var jo med. Og de var altså nær ved at komme op og slås. Det var lige overkanten, men for så meget diskuterede man. Det var helt... I dag, generalforsamlingen i dag, det er jo mere triste, der sker ikke så meget. Vi er blevet mere moderate og sådan. Oscar Pedersen, det var ham, der startede et lille konkurrerende madsted til dig. Oscars Bøfbar, ikke? Ja, korrekt. Ja. Ja, nå, det er bøfsandwichen der. Ja. Ved du hvad, jeg kunne godt tænke mig at spørge om noget, hvis jeg må det. Ja, ja. Jeg har altid godt kunne tænke mig at spørge dig om det. Hvad fanden er din livret? Ja, her har vi jo mange livretter, og jeg spiser alt. Ja. Og jeg er så heldig, så skal over til min datter i aften, og der skal vi have, lasagne. Nå. Der, hun har lavet lasagne, far kommer over og spiser i aften. Jeg tænker, er det ikke sådan lige moderne nok for dig, det der lasagne-sjov? Det er sådan noget sydlandsk noget. Ja, men selvom jeg er oppe i årene, så er jeg stadigvæk moderne. Okay. Alex, Valentino, det er jo dit signatursted. Ja. Det er det her, man sædvanligvis træffer dig, ikke også? Det er jo her, du er. Du har nogle andre forretninger også på banen, ikke? Ja. Altså, i 1978, der købte jeg den gamle Rosenhaven. Jeg ved ikke, om der er ikke mange, der kan huske den jo, men Rosenhaven, den købte jeg, og så lavede jeg konditori. Yes. Og der sagde folk til mig, Alex, nu er du. Det ramler for dig. Det kan ikke være rigtigt. Dyrhavnsbank kan ikke have sådan en konditori. På det tidspunkt, der var jo meget med motorcykler og sådan, ikke? Men så siger jeg, jamen når Tivoli kan have konditori, så kan Dyrhavnsbank også have konditori. Så det lavede jeg. Folk grinede lidt af mig. Jeg sagde, jeg kom hjem til min kone, så siger jeg til hende, jeg har købt en forretning til dig ude på Dyrhavnsbakken. Hvad har du? Ja, den der Rosenhaven, og der skal du være op og lave konditori. Hun skulle ikke være deroppe. Nej. Hun var der i 33 år. Nå, ja. Det gik godt. Hvad er det for noget med motorcykler, du siger? Jamen, vi har jo haft det i mange år, og at motorcyklen kommer herude, når vi åbner, og når vi lukker. Og det har været rigtig positivt, rigtig godt. Og så kommer de op og får et stykke mad herop. Jeg har haft mange her i forretningen fra Sønderjylland. De kører herop om morgenen og tager den her rundtur fra Nørrebro, havner på Dyrhavnsbank, og så går de op og sådan, og så kører de hjem igen. Det synes jeg er stort. Mm. Det er rigtig, rigtig flot. Vi siger tak, fordi vi lige kunne komme ind og se. Ja, vi skal ikke forstyrre, fordi vi kan se. Jeg er altid glad for at se jer. Jeg kan se, at du sammen med Kurt, I har jo travlt. Ja, for I sidder ikke sådan bare og spiller til den. Vi har lige smidt arbejdstøjet, malertøjet og sådan. Okay. Nu skal vi lige have en fyrvognsøl. Det er personalemøde. Ja, så I er klar til den 6. april, er det sådan? 8. april. Den 8. april, der er åbnet. Og så kan man endnu en gang gå ind og få et godt måltid på Valentino, som er opkaldt efter, kan du huske? Rudolf. Valentino. Han vidste det godt. Ja. Så. Det var da sjovt. Ja, det er bare ærgerligt, der er lukket, ikke? Fordi man spiser godt derinde. Jeg kan godt lide at... Hvad fanden er det, der er kommet en burger? En burgerforretning. Ja. Og det er altså ikke Oscars. Det er sådan en gourmet-burger. Du kan se en gourmet-burger. Den kan kigge lige ned på Oscars, men den når den ikke. Du, Oscars, det er nummer et. Ja, det er jo altid sjovt at møde en som Alex. Hørte du det, hvor længe han har været her? Siden 1969, det var da jeg blev født jo. Ja,
Så det kan jeg huske. Det er... Ej, der er nogle stykker her. Det er også Torben Træsko og sådan noget, men Alex har fandme været her i mange år. En af de ældste, ikke? Ja. Det er det, og han er jo meget kendt og populær, når han går rundt i sit hvide kokketøj. Men hvem er historien med ham der, Tribini? Professor Tribini? Jamen altså, ikke andet. Det var jo en af de største... Nå, vi så også en, der hed Professor Labrie engang. Nu skal jeg passe lidt på, at jeg ikke kommer ud i noget, som jeg ikke, det ikke lige... Men Professor Sabine, han var jo en meget stor gøjler her, og havde sit store gøjlertelt. Og det var jo sådan noget, som jeg synes, man savner, hvis jeg skal sige det. Jeg savner det på bakken. Gøjl! Ja. Der er jo ikke rigtigt, at man, du kan sige... Alhambra? Ja, der er jo... Selvfølgelig, der er Pierre Ott. Ja. Der er, hvad hedder det, Cirkusrevyen, jo vist. Men det der rigtige gøjldønder, hvor der var en skæggede damer, Og stærke mænd, du ved, ikke? Hvad med dværge og sådan noget? Ja, og jeg ved ikke, andet muligt, du ved. Hvad langt skal man have med, fordi kan du... Der var jo engang sådan noget... Det går jo ikke i dag, jo. Nej. Altså, hvis du er gal, mand. Hvis du for eksempel... Den skækkede dame, ja, det var du... Altså, dengang, hvis vi bruger endordet, ikke? Ja. Endord, man tør ikke at... Men dengang, så sagde man, du kan komme ind og se en rigtig nære, du ved. Ja, ja. Og en dværge og sådan noget. Men er du gal? Ja, det må man det må vi ikke mere, vel? Nej. Og det er vel også en god grund til, på mange måder. Men man kan jo godt lave gøjl uden det. Ja. Altså, hvad med en italiensk tempojonglør? Sådan noget må man og dem, der puster ild ud af munden. Ja, det må man godt. Og stærke mænd, der kan løfte. Ja. Ja. Det har jeg ikke, vel? Ja. Tribini, som mange i hvert fald ældre kan huske, han boede på Tagensvej. Ja. Og du ved, han var meget sådan... Herude, der optrådte han jo i sådan en kjole og hvidt og med en høj hat, du ved, ikke? Og altså, optrådte han bare på sådan, eller havde han et sted? Et stort gøjlertal hernede. Okay, og så var hernede. Der og så stod han udenfor, ja, og det var med gammeldags rekommendation, som der var med gøjl, ikke? Det vil sige, han stod udenfor, og han var meget kendt for sit, han talte som et vandfald, du ved. Ja. Mine herskaber, grevskaber og klædeskaber, sådan noget stort op, ikke? Ja. Kom indenfor, du ved, og så fortalte han om sit skægge damer. Ja. Det var, han overdrev jo vildt. Ja. Altså, det var jo ikke så spændende, som man dødte. Ja. Men man gik ind i teltet, og så startede forestillingen. Og jeg kan huske, at han var meget, meget dygtig til PR. Og i begyndelsen af 70'erne, der var jeg meget ung journalist på Nørrebro Avis. Det lå ikke så langt fra, hvor han boede, vel? Og så en gang imellem, du ved, når man sad og skrev, så redaktøren, som hed Paul Thompson, han overlod så professoren til den yngste mand, det var mig. Så kom han ned, så sagde han, ja, jeg har en meget, meget vigtig nyhed. Så siger han, åh, jeg vil, ja. Så siger han, ja, Dyrehavsbakken åbner om. Jeg husker en dag, sagde jeg til ham, det er jo ikke nogen nyhed, det har den jo gjort i mange år, ikke også? Ja, nu skulle jeg ikke være, så grinte han alligevel. Men så synes han, når så jeg skrev, så siger han, skriv det med det samme, han ville være sikker på. Ja, du ved, når jeg har set manuskriptet, ja. Så satte de mig ned, så skrev jeg, professor Sabine glæder sig til ny eller andet, sådan. Så synes han, det gik for langsomt, du. Og nu skal du høre, jeg har faktisk altid skrevet enormt hurtigt, ikke? Ja. Meget hurtigt. Ja. Men med 10 fingre? Nej, det går sgu for langsomt, du. Jeg tror, jeg kan skrive lige så hurtigt med 4. Ja. Du, så synes han, alligevel synes han, det gik for langsomt, ikke? Så mistede han sig mod hende. Du var sådan meget, han er altid skide travlt, du ved, ikke? Ja. Så siger han, jeg skriver det selv, sagde han så, du. Så jeg synes, det var sjovt. Så satte han sig ned, mand, så bang, bang, du, han er da sindssyg. Og så måtte jeg bruge 3 kvarter bagefter på at rette det, ikke? Fordi han havde lavet en helvedes masse slåbejl, ikke? Men han var jo også, du, jeg kan huske, han havde svært ved fremmedsprog, det må han have haft, fordi hans kone sagde engang, eller nej, det var hvis hans datter, Åse Turbine, som jeg har lavet et interview med engang, hun fortalte, at hendes far, når han skulle ind, han var jo med i Gøjlerforeningen og forskellige andre artister eller et eller andet. Når så der var middag, for eksempel på Angletære, det kunne han ikke udtale. Han kunne ikke rigtig finde ud af det der D. Og... Ja, ja, ja. Så sagde han, når de kom ind i en taxa, han var i kjole og hvidt og kone i selskabstøj. Og så når de satte ind i taxaen, så sagde han, vi skal ind til pølsevognen på Kongens Nytorv. Ja. Den lå lige over for Angletære. Ja. Det var hans kone. Så nu kommer vi ned til din yndlingsforlystelse? Det er det ikke, men inden vi kommer derned, så kommer vi ind til et andet lille favoritsted, hvor jeg, da jeg boede herude, der var jeg tit herinde. På Bakkekrog? Ja, og der hørte jeg først Tommy Seebach, som spillede herinde. Ja, han optrådte herude i mange år i træk, ikke? Havde han ikke fast engagement? Jo, og senere, så var det Flemming Værge. Som jeg ikke kender. Ulevisen. Ulevisen. Nej, ja. Jeg husker, det var et stort hit, Flemming havde. Jeg husker, han blev meget, meget træt i ansigtet. Fordi cirka ved 20. minut, der kom der en beruset mand ind med en ballon, der var foran et selskab og råbte, han ville høre den der. Ja, Ule. Ja, han kunne ikke spille den. Hvordan kan du synge den? Nej, jeg kan ikke lige huske den. Nå. Ja, så har vi nærmest været igennem.
Absolut ikke. Vi har været igennem en fjerdedel. En af vejene igennem. Vi har været igennem en fjerdedel. Ja. Nu kommer vi ned til, til det der frygtelige vikingskib. Ja. Hvor... Hvad er din yndlingsforlystelse? Ja, i gamle dage var det radiobilerne. Ja. Det synes jeg var skideskægt. Derimod var jeg ikke så vild med, især ikke herude. Det der hed spøgelsestoget, for jeg var faktisk bange for det. Det var sådan noget med, du ved, man vidste aldrig, hvornår, så pludselig så var der en, der... Man mærkede en hånd i hovedet, du ved, men jeg var skide bange, men man skreg og skræk, du ved, ikke? Og de sprang ud. Selvom du vidste, at det var det, der skulle ske. Ja, men man vidste ikke, hvornår bange. Det der... Og der var lige pludselig... Nogle gange, når man kørte, du ved, så pludselig gik der en dør op, så kom der en mand, ikke? Det var ikke sådan noget... Altså, det var en, der skulle ordne noget, ikke? Ja. Men man blev skide for skrækket, fordi der var alt muligt uhyggeligt derinde, og der kom også sådan en edderkop ned og sådan noget. Det var sgu bange for også, da jeg blev voksen. Jeg var ikke så vild med det. Har du noget med edderkopper? Ja, noget med alle krybdyr. Ja. Det bryder jeg mig ikke om. Det gør du vel, ikke? Servalkatter? En servalkat. Servalkat, den historie vil jeg gerne fortælle igen, men det må jeg vel ikke? Jo, det må du godt, nej. Fordi det er noget med, den har været på sporet af dig. Der var en servalkat, der var efter mig en gang i Kenya. Så det var ikke så godt. Den kredsede rundt om teltet. En meget stor, uhyggelig servalkat med nogle meget skarpe, spidse hugtænder. Ikke? Og den havde sådan ondskabsfulde grønne øjne. Og jeg kiggede lige ind i øjnene. Den var sgu ikke bange for mig. Så du den? Ja, nå. Det gjorde det. Jeg satte den pustede rundt af min ind i teltet og bidede, du ikke? Ja. Så det var jeg skide bange for. Og jeg kunne ikke lide, fordi jeg var sammen med nogle andre rejsejournalister. Vi forsøgte at spille det. Vi var vant til at rejse, ikke? Men jeg kan godt sige, at det var tre sekunder fra, så jeg råbte, hjælp! Det havde jeg kraftigt, for jeg var bange for, fordi den, jeg kunne se, den ville ind i teltet, ikke? Men så heldigvis, så pludselig så fik den øje på noget andet, du ved, så fæs den af, ikke? Ja. Der er den uhyggelige. Ja, den anden meget, uhyggelige. Meget uhyggelige. Det vikingskib. Ja. Det må jeg fraråde, hvis man har tendenser til søsyge. Der er den, og så er der noget, der hedder det flyvende tæppe. Den bevæger sig lige så ubehageligt. Så her har vi så... Det er et godt festtelt, ikke? Er det ikke der, hvor Morten Messerschmidt, han slår sin... Nej, det er ikke der. Det er det ikke. Han er jo oppe i Bakkesangerindernes hus, ikke? Nå, okay. Men her, det er her, hvor det man... her, der kommer for eksempel... Candice. Johnny Hansen i spidsen for Candice, så kører det dog. Ja. Det kan jeg godt fortælle dig. Så kommer der gang i det der. Tom Lennær, vores ven, han spiller også derinde. Jeg har aldrig været her, når der var fest. Altså, det her... Det er en meget, meget stor fejl, at du ikke har været inde i ølguden, når der er brøn på derinde. Iskold fadøl, dansemusik, og så kører den. Men er gennemsnitsalderen ikke plus 60? Nej, nej, absolut ikke. Den ikke? Nej, den er, jeg tror, den er omkring 30. Nå. Ah, måske også 50 eller noget, men det er ikke. Der kommer masser af unge mennesker derinde også. Okay, okay. Ved du hvad, når vi til sommer skal ud til Alex på Valentino, og have noget smørbrød, ikke? Ja. Så vil jeg hælde lidt brændvin på dig, du ved, ikke? Ja. Så kan jeg godt sige dig, når klokken er 10 om aftenen, ikke? Ja. Så danser der rundt derinde som sindssyg. Ja. Skal vi ved? Med lederhosen. Pølsekron. Der vil jeg godt give dig en advarsel. Til sommer, når du kommer gående herude sådan halvfuld, du ved, ikke? Nu, jeg vil kræfte, ved du, når du... Ja. Så kan jeg godt fortælle dig, at bartenderen, det var det skide hyggeligt sted at sidde, bartenderen, han har en knap under baren, ikke? Ja, så han sprøjter. Når han trykker på den, mand, så kommer der vand ud, så for fuld drøn, mand, vum, siger det. Ja. Så får du lige sådan ind, og så siger du, hvad fanden i helvede, du ved, nu er jeg, hvad, du ved, ikke? Og kan du huske ham bartenderen, hvad der er for en? Nej. Sådan en stor mand, stor tyk mand. Er det en stor tyk mand? Ja, der hvor fanden er du derfra? Fordi vi har været derinde engang. Jamen, det er jo 15 år siden. Ja. Det har du, er det ikke stort det sted, vi talte om? Se, der kommer en der. Der måske. Det var den der konditori, Alex han talte om. Det var konditoriet, som han også har. Så havde han flere steder. Jeg tror, han har et pandekagehus også. Det, jeg ved. Det vil vi spørge om til sommer. Ja. Men kan du se, så mange biler her, de er ved at gøre det klart, ikke? Jo. De glæder sig, du. Til, den, det gør jeg faktisk til den 8. april. Også. Den 8. april, der åbner Dyrehavsbakken. Hvor vi går rundt nu, og nu nærmer vi os jo det store torv. Og datidens rockcenter. Ikke alene på Dyrehavsbakken, men faktisk i København. Plads Pigalle. Plads Pigalle. Og hvem spillede der? Babyface, som på det tidspunkt var blevet lavet om til Crossroad. Crossroad. Der var vi blevet lidt større. Se der, hvem har du derovre? Der har du professor. Der har du... Fordi det var her, hans gøjlertelt det lå. Ja. Teltholder på Dyrehavsbakken fra 1948 til 1971. Åh, så det er meget tidligt i din karriere jo. Ja, ja, du var lige... Ja, præcis. Ja. Med fantasiens gave, han ser ting nu ske, men troede faktisk ikke ved øjeblik, hvad øjet fik at se. Man troede faktisk ikke, hvad professor Sabini. De har fanget ham godt, ikke? Jo. Der er professoren med hans ordner...
Skænket ham af konger og kejser over hele verden, fortalte han. Ja, og så hende der pigen på... Også det. Og nu slipsen. Er der desværre kommet sådan en eller anden raketforlystelse. Jeg vil faktisk hellere... Dobbelt shot. Ja, det er sådan, ej, den har jeg faktisk prøvet. Ja, det er sgu ikke det er sådan en, hvor du falder ned. Jeg vil faktisk hellere... Dobbelt shot. Ja, det er sådan, ej, den har jeg faktisk prøvet. Ja, det er sgu ikke det er sådan en, hvor du falder ned. Ja. Se, der har du Trebinis historie i øvrigt. Ja, der er han. Fra 1915 til 1973. Ja. Var det ikke også bare et hæftigt gøjleliv dengang, mon? Jo. Med fristelser hver dag. Nå, jeg tror ikke han sådan. Jeg tror han var meget seriøs. Jeg tror bare han arbejdede du, meget. Så han arbejdede meget. Ja, fordi han tog rundt også. Han tog ikke, det var ikke kun her. Altså sådan, han jo rundt og optrædede alle mulige steder. Du ved ikke, han havde haft mange. Der er nogle kunstnere. Jeg har lige læst en lille bog om Dirch Passer. Og det var lidt det samme med ham, ikke? Altså at altså sådan døgnbrænder, ikke? På hele tiden, du ved. Ja. Og skulle underholde og fortælle, måske I høre, du ved. Nej, ser du herop der lå noget der hed Place Pigalle. Og det var altså et fedt musiksted. Der kom alle unge mennesker fra, ja, de kom fra hele hovedstadsområdet, ikke? Ja. Og især var der et band, der virkelig fik karrieren stået fast her. Crossroads? Nej, Sir Henry and His Butlers. Ja, ja. Som havde nogle store succeser, Camp, var det ikke, det hed, og Let's Go og sådan noget. Men vi var husorkester derude, og spillede derude i et par sæsoner, hos en meget kendt bakkerestauratør, som hed Bent Hassebart, som var en meget, meget populær og dygtig restauratør herude, og havde flere restauranter, ikke? Okay. Og han havde blandt andet, og det må jeg sige, jeg tror faktisk, han havde en af de allermest populære restauranter. Den findes endnu. Bondestuen. Ja. Og ved du hvad? Der var en lille, maden var hverken dårlig eller bedre end alle andre steder. Det er jo ikke altså det store gastronomi. Altså, det er jo ikke sådan en fransk mad. Nej, det tænker jeg ikke. Det er ikke det nye franske køkken. Nej, det er der jo inde i Tivoli. Der er der jo sådan lidt mere sådan noget gourmet. Der er forskel. Noget, ikke? Der er for en forskel på det. Ja. Ikke? Der var nogen gang, der forsøgte at lave en gourmet-restaurant herude. Nå. Men det gik ikke. Nej. Det var nede i det, der hed De Fire Ege. Men den gik ikke, vel? Men Bondestuen, som kommer herhenne. Bakkens Grill og Bøfhus. Der er jo masser af spisesteder i hvert fald. Nu skal jeg lige se Bondestuen. Hvor er den henne? Vent lidt, du. Er den væk, du? Den er væk, du. Det var den derinde. Den er blevet til Bakkens Grill og Bøfhus. De har ikke forstand på historie. Der er ingen respekt, nej. Med mindre det kommer herhenne. Jeg tror, det kommer herhenne. Restauratøren, Bent Hassebart, han var der. Han havde flere restauranter, men i Bondestuen, der var han altid. Ikke? Ja. Og så, du har set, hvad vejen hedder derhenne. Oh, det kommer herhenne. Bent Axels Allé. Ja, Bent Axel Hassebart. Du, han sad der altid, og når så, det var også sådan en pæn mand, du ved, solbrændt og med sådan en filmstjerne smil. Ikke? Ja. Og når så folk kom ind, så sprang han op med en rose. God aften, velkommen i Bondestuen. Værsgo, fru. Okay. Så fik damerne en rose, ikke? Ja. Af restauratøren. Og det synes folk, det var følte sig velkomne. Ikke? Ja. En idé. Det undrer mig, at der ikke er flere, der benytter sig af sådan noget. Mm. Fordi det var sådan meget simpelt. Ikke? Folk var glade for det. Og han havde også evnen til. Den ligger der. Den har de ikke rigtig fået sat fod i endnu. Bondestuen står der. Ja. De har ikke rigtig fået sat fod i den endnu, kan jeg se, fordi han lavede det nummer, han fandt en anledning til en fest, sæson for sæson. Ja. Så var det hjertelig tillykke, prins Henrik, du ved, hvis han fyldte 50 eller prinsesse, eller jeg ved ikke. Der var altid en anledning til en fest, så folk de følte, at der var noget særligt herinde. Ja. Og så sørger han for, herude, der kommer terrassen jo til at stå et dannebrog i alle potteplanterne, du ved, så det så sådan festligt ud, folk tænkte, hvad sker der der? Ja. Og der var altid mennesker derinde. Du kunne komme ud på Dyrhusbanken, hvor alle steder var der halvtomt, men Bondestuen hos Hasbart, der var altid fyldt op, du ved, ikke? Oh. Og her, og det, jo, det sker mig jo i hjertet at se, at det der fede rock'n'roll sted, ja, det er rock'n'roll sted. Det er nu blevet til et spisested. Men var det sådan et sted med dans og... Ja, mega meget, og det var stort. Du kan prøve at se, du kan kigge ind. Ja. Det var hele hjørnet, jo. Det var virkelig stort, ikke? Place Pigalle hedder det. Og der var altså knald på, det kan jeg godt sige dig, du. Ja. Jeg kan huske nogle gange... Men det siger vel noget om, netop igen, publikummet, at der ikke kan være sådan nogle steder. Fordi det var jo ligesom, hvad er det sted, der hed inde i Tivoli, hvor der også var sådan... Dansetten. Dansetten, ja. Jo. Det er jo noget, der ligesom forsvinder der i 80'erne. Ja, nu er det jo bare blevet til, altså i Tivoli er der noget andet, ikke? Nu er der så fredagsrock, ikke? Jo, men det er jo noget andet. Ja, ja. Det er jo sådan en kæmpe, ja, hvad hedder det? Noget. Men det er jo fordi, der er jo ikke, altså... Diskoteker, de ligger, jeg ved ikke, men det der, det var også sådan et sted, hvor der var live musik, og så var der dans, ikke? Alle kom og dansede for fulde gardiner, ikke? Der var virkelig knald på. Jeg kan huske nogle gange, fordi jeg var arbejdet som journalist på, jeg var ung journalist, jeg var ikke så gammel, så nogle gange kunne jeg næsten ikke nå at komme ud, inden vi skulle starte. De startede jo tidligt, for de lukkede kl. 12,
Og så måtte jeg altid sørge for, at der stod en hestevogn, du ved, der kunne blæse mig herop, ikke? Ja. Så jeg kunne nå det og spille med. Men det var, ja, det var festlige år, ikke? Det var festlige år. Ja. Ja. Og så nu kommer du hen til det, som du, som Morten Messerschmidt... Bakkens Hvile, ja. Ja, har og vi det her, er hans også? Kone, ikke? Det er det, ja. Dot. Dot, ja. Og det er også et meget festligt sted, det må jeg sige. De er jo meget dygtige syngepigerne, ikke? De skaber en... ja, det har de jo gjort i traditioner. Det er jo sådan noget... Godt, det er her, ikke? Altså, fordi det er jo noget af det, som... Altså, det er det, man forstår ved Dyresparken. Altså, det er her endnu. Og det er en meget, meget festlig aften, man får. Man går ind, og så får man et krus øl eller glas vin. Og så skal jeg love for, at der er fuld udblæsning for scenen. Hvis jeg skal være helt ærlig, ikke, så kan jeg jo ikke lide det der. Det synes jeg er grimt. Spil op den. Man bare sådan helt grafikken. Jamen, du skal lige regne jeg med. Jeg synes også, det der gul og sort, det er sådan noget. Lad os selv. Ja, men, jeg synes faktisk også, det der selve billede der, det er usmageligt. Ja, det behøver ikke at have alt men, det der. Men det er jo det, der er Dyresparken. Jamen, hvorfor skal det være sådan? Altså, så var det jo ikke i 1600-tallet. Nej, der var det jo, der stod der nogen, du er nok med spil op en mand, der kunne få hård til at gro med noget med hårvand. Du, jeg skal lige sige det, at det forandrer sig totalt, når der er åbent. Ikke også? Så er der liv i bådene, og lyset blinker. Og det blinker. Ja, men det er jo ikke, du skal regne med. Og det er jo hele det sådan noget billigt storcenter. Og det er derfor, jeg tror, at stadigvæk i 70'erne og 80'erne, da... Det der 60'erne, rocksted, 60'erne. 60'sted, der var der alligevel en anden æstetik. Ja, det som, det kan nu du sige. Nu er det hele bare blevet... Men du skal regne med, om aftenen, når man er herude, det er Dyresparken lukker først om midnat, så er det jo lyst op af, det er rigtigt, af lys og lamper og sager. Ja. Hernede, det der hedder Velinden nu, der lå der et spøjsted, der hed Baconbarn. Nå. Ikke? Ja. Og det ved jeg, det fordi... Det lyder ellers gammelt, det der Velinden. Jamen, det er det ikke. Baconbarn, det ved jeg, fordi der holdt jeg meget til, fordi min moster, hun var køkkenchef der. Nå, så der spiste du lige fra... Så kom jeg ind til min moster, og sammen med min fætter Knud, så fik vi først brændende kærlighed. Ja. Og når så vi var med det, så gik vi hen til faldgruppen. Det er der, hvor de der flabe, de sidder, der generer folk, der går forbi. Ja, du, jeg har hørt om mig selv engang, hvad jeg ikke forstod en lyd af. Hvad så, tyksak? Skal man nu hellere spise igen eller noget? De sidder jo og driller folk der ved, ikke? Ja. Så man bliver sur på dem. Og så siger man, hvad fanden bilder du der ind? Og så går du hen og kører nogle bolde. Og så når du rammer en knap, så falder de ned, du ved, ikke? Ja. Prøv at se der. Det er faldgruppen. Ja. Og nu skal du høre noget. Inden bakken åbner, jeg tror, de åbner kl. 12 eller sådan noget, ikke? Ja. Så sådan noget formiddag, når vi har fået morgenmad ind hos min moster. Så fik vi lov til at gå derop, du. Så stod jeg, så sagde jeg til min fætter, han var mindre end mig, op med dig. Og du ved, så satte han sig op, ikke også? Bum, mand. Så røg han ned. Hui, mand. Og så når jeg gjorde det 10 gange, så var han træt, og siger han, fætter fint, nu er det altså mig, der skal skyde med bolden, ikke? Så var jeg kraftedeme nødt til at sætte og sidde op, du ved. Ja, hvad så ryger man ned i vand? Hvad? Hvad ryger man ned i? Nej, ikke i vand. Nå. Nej, du ryger bare ned på sådan en måtte, det var skideskægt. Okay. Og så der, det er jo også en af de helt gamle ting ved Dyresparken. Den der, det der derbyspil. Præcis. Og der kan du altid vinde chokolade. Ja. Hvad er så det derinde? Hvad for noget? Det er den der tekop eller sådan noget. Kan du ikke huske, der var et Grand Prix-nummer? Annette Heik og Tommy Sebak kørte rundt i den. Du skiller mig hele tiden ud, hed det. Det blev optaget der. Okay. Og sige, nu kommer vi jo netop til... Ja, det er jo ikke nogen nyhed mere, det har været der i overvis. Ja, Korsbæk. Men nu er vi der. Ja. Ikke? Som er en helt anden... En helt andet... og som selvfølgelig har vist sig ved at blive en kæmpe succes, ikke? Fordi Matador er stadigvæk... Skøre. Altså, folk bliver aldrig trætte af at se det. Tror du ikke det? Aldrig. Nej, det tror jeg sgu ikke. Jeg kan godt sige, at hver gang den bliver genudsendt, så er der rigtig mange seere, ikke? Hvad om 400 år? Ingen ved det. Nej, det gør de ikke. Fordi til den tid vil der være kommet nogle helt andre former for underholdning. Ja. Der flyver du selv til månen, du ved, ikke? Ja, der var nogen, som der sagde her forleden dag, at livet på jorden, det kommer fra Mars. Ja, det skal jeg ikke forsværge. Men det, jeg vil sige til dig, er, at der er stadigvæk, jeg synes altid, der er for få mennesker, der tænker på, hvad der kommer til at ske om 100. Det er mærkeligt nok, ikke? Ja. Altså, de tror, at alting vil være det samme. Slet ikke. Der sker så store... Der sker kæmpe forandringer. Mega forandringer. Forestil dig, da det her startede i 1500 et eller andet. Ja. Og så nu. Ikke, Boris? Men det er også det, jeg tænker på nogle gange, når man snakker om, at de største ting, det er mobiltelefoner og... Du ved, internet og sådan noget, ikke? Prøv at tænke på, hvor meget jernbanen betød, dengang den kom frem. Ja. Eller biler. Ja. Eller de første flyver. Ja. Altså, den første telefon. Ja.
eller radioen, den første radio, ja, ja. Hvor epokegørende det har været. Man kunne se billeder fra Amerika. Ja, ja. Ja, ikke? Jo. Så der er, det er sket med... Så hvad bliver den næste store opfindelse? Lad mig høre det, professor. Jamen, det er jo det der metaverse, som jeg snakker om. Hvad er det? Lad munden løbe. Med at du lige om lidt, så får du en digital tvilling inde på nettet. Og det vil så sige, at du tager til Bornholm, og du går hele vejen rundt, og du hilser på folk, og du sidder i virkeligheden bare i sådan en eller anden dragt. Så selv når du, hvis der er en, der gør sådan her, så vil du kunne mærke et stød. Men at du har fuld du kan navigere rundt med de der briller på, du tror du er der. Du taler med folk, som du møder, også inde i metaverse. Og i det hele taget så bliver oplevelsen meget meget tæt på det, du mener er virkeligheden lige nu. Og det var fremtidshjørnet ved Boris Freitas. Facebook har 10.000 mennesker ansat, der bygger de der verden lige nu. Så vi kan du ikke lige forklare det, så folk forstår det der? Altså, hvad er det, man skal? Man sidder i en dragt, og hvad du, så? Du får nogle briller på. Det er faktisk bygget op omkring briller. Hvad så? Med nogle høretelefoner. Og hvad så? Og det i princippet så er det, at din mobiltelefon ryger herop. Okay. Så, hvad så? Så lever du dit liv der. Det vil så sige, at du går rundt, som du går rundt her i denne her virkelighed. Du møder venner, som der også er ude og spacere. I sætter jer ind på en bar her. Og man kan tage til München og spise en pølse og drikke et glas øl. Det kan du sagtens, ja. Ikke? Eller? Ja. Ja. Og du arbejder med folk i München, hvor du går ind på kontoret og i samles rundt om bordet. Du kan vende hovedet og se, at derovre, der står Mathilde. Eller du vil have den samme fornemmelse af, at du er til stede. Okay. Næsten. Jamen, det er altså lige om lidt. Tak for det, professor. Det lød meget spændende. Men professor Boris. Det er jo faktisk nærmest også noget af det sidste, vi når i dag, fordi vi har jo faktisk... Vi har været rundt. Vi har været rundt, ikke? På Dyrehavsbakken. Ja. Inden alle de andre kommer, ikke? Ja. Men vi ses igen herude til sommerbordet. Og du kan jo se her, der har vi et billede af, hvordan det så ud en gang, ikke? Jo. Og der 1669, Frederik den 3., ikke? Lader den jagtglade Frederik den 3. indrette en indhegnet dyrehave. Stokkerup Dyrehave. Oprindeligt Bøgeskoven. Det er det. Der var opkaldt efter den lille nabolandsby på Emitagesletten. Godt, men vi ses herude igen til sommerbordet. Det gør vi. Og nu, vi ses på kontoret.